om at regne frem og tilbage mellem årlig rente, månedlig rente, kvartalsvis rente osv. Lad os sige, at vi har en situation, hvor man får 1% i rente per måned. 1% per måned. Hvad svarer det til per år? Det kan vi godt beregne, fordi vi bruger vores renteformel, som siger, at kapitalen efter n-terminer der starter vi bare med en eller anden begyndelseskapital, ganger det med en fremskrivningsfaktor, som er opløftet i det antal terminer, der går. Og der er jo, som bekendt, 12 måneder på et år. Lad os sige, at K0 det var 100. Så sætter vi ind i vores formel. K12, altså kapitalen efter 12 måneder, det er det samme som et år jo, det er så lige med 100 gange vores fremskrivningsfaktor 1 plus r. Og hvis jeg får 1% per måned, så er det 1,01, der er vores fremskrivningsfaktor. Og den opløfter vi i 12. Regner vi det ud, så får vi 112,68. Og det er altså en stigning på 12,68%. Det vil sige, at 1% om måneden det svarer til 12,68% om året pro anno. Og grunden til at det er mere end bare 12 gange 1. Det ved I måske godt. Det er jo det, der hedder rentesrente. Og det er jo fordi, at de første måneder, hvor man får sine renter, de rører ind på kontoen. Og de sidste måneder, hvor man så får sine renter, der er renten af de første måneder regnet med. Så der får man altså en lille smule mere i kroner. Og det svarer alt i alt til 12,68%. Så de regnestykker er til at holde ud, man bruger bare renteformen. Det kunne også være, at man havde den omvendte situation. Det kunne være, at man havde en rente på 5% pr. aner. og så skulle man finde ud af 5% pro anno, og så skulle man finde ud af, hvor meget det er det per måned. Og lad os denne gang bare sætte k0 til 1. Det vil i praksis sige, at I slet ikke vil kunne se den, fordi hvis man ganger med 1, så kan man bare lade være at skrive det. Så når vi nu skal regne det ud, så kan man stadigvæk bruge renteformen. Så kan vi tænke sådan her. K12 er lige med. K0, det var 1, så den kan vi slet ikke se. Et eller andet, nu er jeg nødt til at skrive det som 1 plus R, for jeg kender ikke min R. Det er nemlig den månedlige rente. Den har været opløftet i 12. Og så gav den, hvis jeg kun sætter 1 krone ind, og jeg får 5 så er det 1,05. Så denne her lille ligning, den skal jeg bruge nu til at finde det her R. Det kan vi gøre enten i CAS, eller jeg kan lige vise det her først, hvordan man vil gøre det i hånden. Renskriver den lige. Vi har 1 plus R opløftet i 12, og det gav 1,05. Så for at få det der R, for at få det ud, så tager vi først den 12. rod på begge sider. Hvis man tager den 12. rod af noget, der er opløftet, den 12. rod, er noget, der er opløftet i 12., så går det bare ud mod hinanden. Det vil sige, at herover på venstre side kommer der bare til at stå 1 plus r. Så har jeg taget den 12. rod derover, og så tager jeg selvfølgelig også den 12. rod over på højre side. Den 12. rod er 1,05. Og nu kan jeg isolere mit r ved bare at trække 1 fra på begge sider af lighedstegnet. Fordi så ryger det her et tal selvfølgelig. Så står der r er lige med den 12. rod er 1,05, og så skulle jeg trække en fra, uden for rodtegnet, ved at mærke. Ikke? Så kan jeg bare regne det ud, og det giver 0,0041 afrundet. Okay. 0,04, hvis der nu havde stået det, så har det været 4%. Og nu er det så 0 mere, så det her svarer altså til 0,41 procent. Så det er min månedlige rente. Og i et kastprogram indtaster man bare solve. Skriver en parentes. 1 plus. Der skal lige være en parentes mere til selve solve-kommandoen. Og inden i den skriver man 1 plus R. Opløftet i 12. Er lige med 1. Så skal man jo skrive punktum. 0,5, og så komma r, fordi det er jo r, der er den variabel, vi skal have løst den for. Og så slutter vi parentesen af. Kan I se, denne her parentes, det er solve-parentesen. Og her skulle jeg lige have skrevet en parentes, fordi det er 1 plus r, der skal opløftes i 12. Skriver man det ind, så svarer den to tal. Det ene er negativt, det skal vi ikke bruge til noget, og det andet er 0, 0, 0, 4, 0, 7. Og det er jo det, vi kan afrunde til 4,1. Og her i den her lille grønne boks, der kan jeg lige nu lave endnu et eksempel. For lad os nu tage de samme 5% på andet og sige, jamen jeg har egentlig lyst til at regne ud, hvad det svarer til per kvartal. Og der er jo tre måneder på et kvartal, så det vil sige, at der er fire af dem på et år. Ja, så skal jeg egentlig bare sige, at jeg udregner k4, og ligningen der må have været 1 plus r opløftet i 4. Altså det her, den her rente her, det er jo så min kvartalsrente, og når jeg udregner det, så gav det 1,05. Så jævnfør de samme beregninger som her, så skal der jo bare stå 4 her, hvor jeg skriver rundringen her, i stedet for 12. Så vi kan egentlig bare hoppe til slutkonklusionen her. Det bliver så den fjerde rod af 1,05. Så kan lige skrive det punktum, og så skrive R er lige med, og det bliver nu den fjerde rod af 1,05. Og igen minus 1. Og det giver 0,1227. Og hvad svarer så det til? Ja, det svarer til 1,23 procent. 1,23 procent. Det kan man lige akkurat se, hvis man har ryggen sig. Altså per kvartal.